Det vi står med her, det er en nøglebrik i Eons fremtidige strategi. Det er sådan, at Eon vi bygger det fremtidige bæredygtige samfund. Og med det mener vi sådan set, at vi skal have en bæredygtig produktionsform. Og det kan være vindmøller, det kan være solceller, men det kan være biogasproduktion som her. Men vi skal også have et bæredygtigt forbrug. Og der er det sådan, at vi skal have omstillet transportsektor til at køre på el og biogas som her. Vi skal omstille varmesektoren til at blive fyret med solenergi og biogas osv. På den måde så har biogas jo en helt central rolle i at binde produktionen sammen med forbruget i et fremtidigt bæredygtigt samfund. Gasproduktion inden for vores eget lands grænser har vi haft altid. Vi er meget heldige, fordi vi har haft olie- og gasressourcer ude i Nordsøen. Så nu skal vi have en grøn revolution. Biogas skal ind i nettet, så vi er egentlig vant til at producere energien selv. Det er jo rigtig høj forsyningssikkerhed, at man ikke skal være afhængig af at importere den fra andre lande. Og vi er ikke de første, vi er ikke alene. Altså i Sverige der har de gjort det her i 20-25 år. De har et meget udviklet biogasproduktionsanlæg. De har en meget stor andel af gas til transportsektoren, så de er 5-10 år foran os. Så en del af udviklingen handler i virkeligheden også om, at vi som i det her tilfælde med SBI og Eon, også med svenske Eon, tager teknologi, kendt teknologi og erfaringer fra udlandet og kobler ind i en dansk kontekst. Det unikke imellem det samarbejde, der er mellem de sønderjyske landmænd og SBI og så Eon, det er, at vi hver især har nogle kompetencer, som vi stiller til rådighed i forbindelse med opføring af et biogasanlæg som det her. Eon har jo nogle stærke kompetencer omkring afsætning af biogassen, metangassen, og vi som landmænd har jo nogle store kompetencer omkring inputtet, de råvarer, der skal leveres til anlægget, for at vi kan optimere produktionen bedst muligt. Og der kan man sige, at samarbejdet her mellem på den ene side landmændene og på den anden side Eon, det er jo en rigtig stærk måde at gøre det på, som sikrer, at man får anlægget op at stå, at man udnytter hinandens kompetencer og dermed får det bedst mulige resultat ud af det. Jamen, Sønderjysk Biogas vil skabe rigtig mange arbejdspladser og dermed bidrage til et øget vækst i området. På selve biogasanlægget skal det være omkring 80 arbejdspladser. Derudover kommer 30-40 afledte jobs. Og på den måde er vi også med til at bevare de eksisterende job. Det vil sige, at vi er også med til at bevare det produktion i Sønderjylland ved, at vi overtager deres råvareprodukter. Den primære råvare til anlægget, som er gylde, kommer ind på lastbil, ind på brovægten, kommer ind i aflastningsbygningen, hvor det bliver læsset af. Efterfølgende så bliver det afgasset materiale læsset op på lastbil igen og kommer retur til landmanden, hvor det går til gavn ud på markerne. Anlægget her er fuldautomatisk. Vi kan se nogle skærme her bagved, hvor vi kan betjene anlægget fra. Det kører ubemandet. Vi har en meget, meget stor andel af vindenergi i vores energiforsyning. Vi har meget biomasse også. Og med biogas så får vi endnu et element, som sikrer, at vi dels fortsætter den grønne omstilling, men også sikrer forsyningssikkerheden. Det har været et mønstereksempel på det gode samarbejde mellem myndigheder, initiativtagere og dem, der skal levere kapital til det og få det til at fungere. 17 måneder efter planprocessen var over, 17 måneder, så stod det her anlæg til 250 milliarder kroner. Det er imponerende. Men når man stod og tog spadestikket for 1,5 år siden og så på den der bare mark, og så ser 1,5 år efter, hvor meget der er kommet op at stå her, og man kan høre, at det kører, det er ikke bare en kulisse, så er det et fantastisk og god følelse, man har i maven efter det her.